God aften og velkommen til Aftennyhederne. I dag skal vi ud og besøge tre lokale virksomheder og se, hvordan de har brugt de forskellige vækststrategier og hvordan de er kommet i mål med dem. Velkommen. Hej Christian. Dag. Per, tak fordi jeg måtte komme. Det var så let. Vi har jo været så heldige at få Christian i studiet, og han vil fortælle om hans virksomhed. Så hvilken virksomhed er det, du har? Jamen, jeg har en second-hand luksusgenbrugsbutik, som går ud på, at folk de kan komme ind med deres dyre high-end-mærker eller streetwear-mærker, hvis de vil sælge det gennem privat. Altså i stedet for, at de skal gå ud og sælge deres tøj gennem privatpersoner og lede efter folk, så kan de komme ind i min butik, og så aftaler vi samlet en pris, som jeg vil sælge den tøjet for i min butik. Og så det vi gør, det er, hvis Marantz er blevet solgt, så får jeg halvdelen af produktet, eller halvdelen af prisen, og den anden halvdel går til kunden, som kom ind med tøjet i første omgang. Så på den måde er det kun en win-win for mig, som man kan sige det sådan. Det lyder meget interessant. Ja, det er det også. Det går godt. Hvad er egentlig dit langsigtede mål med din virksomhed, Christian? Før jeg startede min virksomhed, der kiggede jeg med en drøm om, at jeg godt kunne tænke mig at få et rigtig stort virksomhed i udlandet. Det skulle blive internationalt. Men selvfølgelig var min første mål, det var bare for min virksomhed i gang at få den udbredt i Danmark, eller i en lokal by, som sagt, som er Aarhus, hvor jeg startede. Men det er gået rigtig godt, og jeg har fået rigtig godt styr på det. Jeg sælger meget og har en stor omsætning. Så mit mål nu, det er at få det internationalt og få det udbredt rundt i verden. Men jeg kunne også lige tænke mig at fragte en butik i København. Okay. Ja. Ja. Hvilken vækststrategi har du brugt i din virksomhed? Man kan sige, at jeg har brugt meget markedspenetrering, fordi at jeg bare har købt de samme produkter til det samme marked. Jeg har holdt mig lokalt inden for Aarhus, og det har bare primært været tøj, jeg har solgt. Men lad os da simpelthen sige, at der har været noget produktudvikling i det. Fordi jeg får nyt tøj hele tiden, alt efter, afhængig af hvad kunden kommer ind med til mig. For eksempel hvis de kommer ind med noget andet tøj, end hvad andre nogle gange gør, så er det jo på en måde nogle nye produkter jo. Det kan være, at der lige pludselig kommer en anden, der er på ferie i Danmark, lad os sige det sådan, en anden amerikaner eller sådan noget, der er ferie i Danmark. Han har måske noget tøj, og så er der i min butik, og så tænker sådan, den vil jeg da godt ind og sælge, mens jeg er her, hvis jeg vil solge den. Så kommer der måske et helt nyt internationalt mærke over fra Amerika for eksempel. Så på den måde kan man godt sige produktudvikling, også fordi at der er helt nye mærker og nye produkter, jeg får ind ad døren, alt efter hvad de vil sælge til mig. Men som sagt, jeg har godt tænkt mig at komme mere ind over markedsudvikling, fordi at man laver sig tæt på mig hele tiden. Ja, det gør lige der. Okay. Ja, som sagt, jeg har godt tænkt mig at komme mere ind over markedsudvikling, fordi som sagt, mit mål det er at få min butik mere international. Men selvfølgelig skal jeg lige starte med at have Norge i København først, for nu har jeg kun i Aarhus. Men som jeg sidder nu, og min opsigt den går godt, så har jeg tænkt på snart at starte en butik i København. Og så hvis det kører godt der, som jeg regner med selvfølgelig gør, så vil jeg lave den internationalt. Så derfor der prøver jeg at gå ind under det princip, der også hedder markedsudvikling. Så man kan godt sige, at jeg har lidt alle tre vækststrategier ind over, da jeg både har penetrering, jeg sælger nuværende produkter til det nuværende marked, jeg har markedsudvikling lidt, ikke helt endnu, det kommer. Jeg vil godt have mine produkter til et nyt marked. Og så har jeg produktudvikling ved at hele tiden måske få nye produkter ind af døren, alt efter afhængig af hvad kunden kommer ind med. Ja. Så det lyder godt, ikke? Jo. Ja, det gør meget sådan. Tak for besøget, Christian. Det var rigtig hyggeligt. Så tak, Per. Vi må ses en anden gang, ikke? Jo, vi finder bare ud af noget. Ja, det er ordentligt. Vil du have mit nummer egentlig? Det finder vi bagefter. Det er ordentligt. Super. Vi forholder os i genbrugens verden, og nu videre stiller vi til Rut, som også er en iværksætter. Velkommen! Vi er kommet ud i den smukke natur, og her har vi fået selskab af Rut. Hej Rut. Hej. Hej. Nå, men hvilken virksomhed er det, du har? Ja, men min virksomhed den går ligesom ud på, at jeg tager imod brugte senge. Selvfølgelig vasker jeg dem, renser dem og gør dem anstændige igen. Og så sælger jeg dem billigt til folk, der måske ikke lige har så mange penge, og jeg synes, at det kunne være fedt at få sådan en ny seng i julegave eller fritidsgave, eller bare for at være sådan, bare for at have det godt med sig selv. Ja.
Ja. Det lyder meget inspirerende. Ja, tak. Ja, og hvilken vækststrategi er det egentlig, du har brugt i din virksomhed? Jeg har gjort brug af integration. Og hvorfor har du det? Det har jeg den simple årsag, at det passede bedst til min virksomhed. Og integration, det går ud på, at man overtager en funktion hos et andet led i supply chain. Det kunne for eksempel være, at man overtager en leverandørs plads eller noget. Og det er lige præcis det, vi har gjort, fordi vi kører ud til vores de mennesker, som har valgt at sponsorere sengene. Vi kører selv ud og henter dem, så vi skal sådan set kun sørge for at få dem leveret ud til vores forbrugere igen. Eller til kunderne selvfølgelig. Og der har vi sparet en masse penge på, at vi selv kører ud og henter dem, så vi ikke skal have andre til at køre ud og bruge benzin og sådan noget på det. Jeg synes, I har et virkelig godt koncept. Ja, tak. Ja, vi er også meget glade for det, og det kører som på skinner. Ja. Der er jo kun gode ting at sige om det. Det må man sige. Ja, man kan jo sige, at der findes to former for integration. Og den ene, den går ud på, at... Og inden for integration, der findes der jo både den vertikale og den horisontale, og der findes forlæns og baglæns. Ja, det må jeg lige undskylde, når man skal, så skal man. Ja. Den baglæns integration, den går ud på, at du overtager en funktion, som ligger bag produktionen i din supply chain. Og forlæns integration vil sige, at du tager et led, der er foran. Som i vores tilfælde har vi baglæns integration, fordi vi tager leveringen fra vores sponsor, kan man sige, til vores virksomhed. Den funktion har vi ligesom overtaget, mens vi stadig har en rigtig leverandør, til at levere vores produkt ud til kunden. Så har vi den vertikale og den horisontale, hvilket vil sige, at den vertikale, det er lige præcis det, jeg fortæller om, at man overtager et led i supply chain, mens den horisontale, det vil sige, at du forbedrer en funktion, du allerede har i forvejen. Altså udvider på den front, så det bliver bedre. Okay, ja. Ja, og vi siger tusind mange gange tak til Ruth. Ja, men selv tak. Det vi var ses en anden gang. Det var så let. Gør vi nok, ja. Hej igen. Hej. Her har vi fået besøg af Martine. Hej Martine. Hej Per. Hvilken virksomhed er det, du har? Jeg har en tøjvirksomhed, det er moderne tøj til kvinder, og så er det børnetøj. Ja. Hvilken vækststrategi er det egentlig, du har brugt i din virksomhed? Jamen, jeg startede jo med at bruge fra lukning til salg. Og det gjorde jeg, fordi at det gælder sig om at skille sig af med et forretningsområde. Jeg havde jo børnetøj og så moderne tøj til kvinder. Men ved at skille mig af med et forretningsområde, så gør jeg ligesom området mindre, det vil sige, at fokusere mere på det, at jeg er god til mine kompetencer. Og det sker så, når man frasælger eller lukker. Ja, og hvis man vælger at lukke en afdeling inden for en virksomhed eller frasælger... Ja, vælger du. Kalder vi det downsizing, fordi at man udelukker et lille område inden for ens virksomhed, og dermed så giver det mere vækst. Et lille sortiment. Ja, sådan kan man også sige det, fordi ja, man fokuserer mere på det område, man er god til, ens kompetencer. Præcis. Hvad er diversifikation egentlig? Jamen altså, det jeg i din virksomhed? Det jeg gjorde, det var, at jeg startede jo med fra lukning til salg, men så fandt jeg simpelthen ud af, at det her koncept, det dur bare ikke til mig, så jeg begyndte at bruge diversifikation. Og det betyder simpelthen, at når en virksomhed de vil gerne realisere en vækst, altså de vil godt gøre væksten større. Og det gør man ved, at man udvikler nye produkter til nye mennesker. Ja. Inden for hvilke former findes der diversifikationer? Jo, men altså, der findes jo tre former for diversifikationer. Der findes incentivering og integration. Ja. Og så findes der konceristdefinition. Fuck.
Hvilke former inden for diversifikation har du brugt i din virksomhed? Der er tre former for diversifikation. Der er intensivering og integration og koncentriskhed. I diversifikation. Og jeg brugte koncentrisk diversifikation. Og det gjorde jeg simpelthen, fordi at det hjalp mig på den måde, når min virksomhed det udbyder et produkt på et nyt marked, hvor der er ligheder til et andet produkt. Og derfor så brugte vi så den her know-how-metode. Og det kom simpelthen til at bruge. Det gjorde simpelthen, at jeg fik nogle fordele og skabte vækst. Og med den her know-how-metode, så er det ligesom en horisontal metode, hvor det er, at man udvikler og skaber nye produkter, som der er lidt det samme for det andet produkt, man har. Og det gør så, at det hele nye, man har et helt nyt produkt på markedet, som virksomheden har forbindelse til. Ja. Det var alt for i dag, og vi siger tak til Martine. Vi ses. Vi ses.